det er at blive to the G, og vi fortæller jer, hvordan man scorer i byen. Det er vigtigt, inden I tager afsted, I er forberedt, I ved. I skal dufte godt ud af munden. Når for eksempel I tager til tyrkisk fest, I skal spise noget sujuk, fordi det er godt lige det der lugt. Og når vi tager til partyfest, lidt af carry, så pigerne kan lide det. For eksempel. Og når du cruiser i gaden, du skal have det rigtige musik. For eksempel Imran Khan. Det er Mustafa Sandal. Et eller andet, du ved. Og hvis du ikke har en bil, kald på en kur, der ikke en kickstarter en ged. Så bliver det det. Altså det er vigtigt, lige meget hvor du er, hvad tidspunkt på dagen. Fedt. Lige meget hvor du er, hvad for et tidspunkt på dagen. Du skal bare være klar, du skal have gadgets. For eksempel på en bar, jeg sad forledes. Damerne, du ved, de kan godt lide, når man markerer sig, når man viser sig som en højere prioritet. Så lige pludselig sidder, der er ikke noget tv, så jeg tænker bare, fuck det, Joe. Universal fjernbetjening, det er vigtigt. Bare skifter. Og jeg fangede MTV, der var Jersey Shore, der var The Situation. Så skifter jeg, så tænker jeg bare, hvor 2 damer. Allerede der 2 numre, klask. Hjem. Ja? Du ved, man skal huske, man skal Man skal have det rigtige uger. det er. Og så en gang imellem, man skal have den her, så jeg skriver med nummer fra 9. klasse. Min mor og far skriver her. Ja, jeg siger til dig. Nummer. Den her. Vil du?